Denne her gang, der skal vi snakke rigtig meget om dem her. Løg. Løg er jo ikke bare løg. Løg har ekstremt mange anvendelsesmuligheder. Det er, hvis jeg skulle lave en film kun om, hvad vi kan anvende løg til, så vil den her film blive meget lang. Så jeg tager noget af det nu her, og så vender jeg tilbage til det igen senere. Ligesom jeg på et tidspunkt tager lige og vender omkring hvidløg, hvad det kan bruges til, for det har også rigtig mange anvendelsesmuligheder. Og ingefær vender jeg tilbage til med rigtig mange anvendelsesmuligheder. Men det jeg starter med, det er løg. For løg har nok de fleste anvendelsesmuligheder. Som de står her ude i vores have, så kan vi bruge toppene for eksempel. Vi kan beskære planten, og så kan vi bruge toppene i madlavningen. Det giver os også magnesium, som toppene jo altså indeholder rigtig meget af. Men her der har jeg jo altså ladt dem stå og danne blomster. Og I kan se den sådan ligesom buler ud hernede. Det er fordi der er frø på vej hernede også. Men det vender jeg også lige tilbage til, hvordan det fungerer. Løg vil altid kunne overleve, uanset hvordan vi vender og drejer det. Men frøene skal vi have dannet her, og det er det, de løg her bruges til. Og det er vigtigt at gøre brug af de løg, vi har i haven, for de indeholder alle de naturlige stoffer, vil vi ikke gøder vores jord og så videre. Så har de alle de naturlige egenskaber, som de skal have. Dem vi køber i butikkerne, de er altid behandlet med et eller andet. Det er de altså ikke herude i haven. Så dem fra haven er de bedste, så derfor så sår vi så mange løg som overhovedet muligt, for der er rigtig mange anvendelsesmuligheder. Lad os prøve at kigge på nogle af dem i den her video. For at starte med begyndelsen, så er løg en introduceret plante. Den er ikke en original dansk, den hører ikke til i vores natur. Den er introduceret til Danmark for mange år siden. Den stammer fra Asien og især Iran, som har rigtig mange af dem, og der er den naturlig. Den er så blevet introduceret til andre lande, stort set alle lande, og har, som tidligere sagt, rigtig mange anvendelsesmuligheder. Den er i familie med liljen. Det er en lilje, den her. Løg er en lilje. Og den er i den familie. Så lad os prøve at kigge på, hvad vi kan bruge den her løg til i dagligdagen. For den har jo som sagt rigtig mange anvendelsesmuligheder. Når vi kigger på løg, og vi så lige kigger på Fritz Wolters bog om de medicinske egenskaber planter har, så har løg også rigtig mange. Når vi slår op under løg, så I lige kan se, det er løg vi kigger på, ikke? Så bliver den jo rent faktisk brugt til rigtig mange ting. Den er antibakteriel, det vil sige, den slår bakterier ihjel. Den hjælper også med aflejring af blodplader i årene og kolesterol. Den er også god til appetitløshed, forebyggelse af aldrings, det er svært at sige, kræftforandringer, altså overforkalkning. I dagligdags medicin, i folkemedicin, der bliver det brugt til hoste, kihoste, bronkitis, astma. Så den kan altså bruges til rigtig mange ting. Den kan også bruges til lindring af smerter. Det er jo så den medicinske del af det. Og der kigger vi lige på det lidt senere i den her video, hvad vi kan lave af forskellige ting ud af de løg, vi har i haven. Så lad os lige prøve at se, hvad det ellers kan bruges til, det her løg. Her på bordet der har jeg 2 løg. Den ene her er en mega fejl, og jeg forklarer hvorfor. Det andet løg her, der vil jeg forklare, at vi jo rent faktisk kan
bruge den yderste del af løget, altså skallen her, til at konservere med. Vi kan for eksempel lægge det ned i en boks, og så lægge gulerødder ned. Først så lægger vi de her tynde plader her ned i boksen, og så lægger vi gulerødderne ned ovenpå. Så forlænger vi holdbarheden på løg, eller på gulerødderne. Og det vil sige, at vi jo altså kan holde gulerødderne friske i mange uger. Helt op til 4 uger kan de ligge, alt efter hvor mange af de her brune skaller, vi putter ned i bøtten. Så det er rigtig fantastisk. Det kan bruges til konservering. En anden ting med løg er, at den er ekstremt god til at fjerne dårlig lugt med. Det er sådan, hvis du for eksempel ude på toilettet har en dunst af efterladenskaber, og du gerne vil have den duft væk. I stedet for at bruge kemikalier, så tag og skær et løg ned den vej. Altså, så du har et halvt løg. Læg de 2 halvdele på en tallerken med den flade side opad, altså den side, du har skåret. Jeg prøver lige at demonstrere. Jeg skal lige finde tallerkenen. Så lægger man løget ned, så det ligger sådan her. Ikke i en pose, det forklarer jeg lige om lidt. Så de 2 halvdele ligger sådan her på en tallerken. Og så sætter du tallerkenen ud på dit badeværelse, eller hvor der nu er lugtgener. Det er sådan med løg, at når de bliver skåret, så har de en evne til at suge. Og det kan vi også se, fordi der sker et tryk hernede i, så den inderste kerne begynder at løfte sig kort tid efter, vi har skåret løget. Det er fordi de ydre ringe her, de suger luft til sig. Og så er vi nemlig inde på det her med, når vi skærer et løg, så skal det bruges med det samme. Ikke noget med at opbevare løg, hverken i plastikbøtter eller i frysposer eller noget som helst andet. For løg har en evne til at suge lige så snart vi skærer den over. Og det vil sige, at de partikler, materialet er lavet af, de bliver suget direkte ind i løget. Så det vil sige, at hvis vi lægger den ned i en plastikbøtte, så de materialer, bøtten er lavet af, havner inde i løget. Og nu skærer vi nogle løgringe og lægger på vores mad, og så får vi de her affaldsstoffer i kroppen. Og det skal de helst ikke. Det allerbedste, du kan opbevare løg i, hvis du har skåret et løg, og du ikke lige får brugt det, det er glas. Læg det i en glasbøtte. Der kan ligge. Selvfølgelig, hvis glasset har ikke er 100% rent, så vil det også suge de ting til sig. Det samme, så kan vi jo bruge løget til at fjerne dårlig lugt i en sko for eksempel. Så tager vi lige og skærer et løg, og så lægger vi det ned i hælen af skoen, så det ligger sådan der. Så suger det nu, at vi tager det på sådan. Så lægger vi løget sådan her ned i skoen, så det ligger i hælen. Så suger den alt det her sure, der er i skoen, ind i løget. Så skal vi jo altså ikke bruge løget bagefter, fordi at det indeholder de stoffer, der er i skoen. Hvad kan vi mere bruge det til? Vi kan bruge det til, hvis vi har svært ved at sove om natten, fordi luften ikke er helt ren. Igen, skær sådan 2 løg, læg dem nu sådan her, så de vender opad, og så sæt tallerkenen under din seng. Så får du en rigtig fin nattesøvn, hvor du trækker vejret naturligt. Virker, og det kan bruges rigtig meget. Lad os prøve at hoppe videre og se, hvad vi også kan bruge løg til. Det næste, vi kan bruge løg til, det er, hvis vi for eksempel vågner en nat, og vi hoster, og vi hoster, og vi hoster, og kan simpelthen ikke sove, fordi vi bare hoster. Så kan vi tage at skrælle et løg, og lige skære top og bund af. Så tager vi sådan en rasp her, og så kører vi ellers bare derudad. Og så tager vi alt det saft, der så kommer fra løget her, det tager vi lige og vælter ud på en klud. Maser det godt ud, og så placerer vi vores fod ovenpå
løget her, pakker vores fod ind, sætter en plastikpose på og en strømpe for at holde det på plads, og så går vi i seng igen. Efter en halv time, så holder vi op med at hoste. Så sover vi ellers bare med den i løbet af natten. Så er den hoste overstået. Vi kan også bruge det til mod halsbetændelse. Der vipper vi lige løg ud på sådan en klud. Pakker den ind. Men der skal vi altså lige sørge for, at vi gør det på den tynde side her, ikke? Så vi ligesom laver sådan en madpakke nærmest, ikke? Og så den side, hvor løget er på her, ikke? Inde i den her pose, det ligger vi omkring halsen, og så tager vi et halsterklæde på. Efter 2 timer mærker vi ikke mere til halsbetændelsen. Så det kan det jo altså også bruges til. Vi kan også bruge det til fødderne, hvis vi har astma og sådan nogle ting. Fødderne har de største porer, og det er det sted på kroppen, hvor vi bedst suger ting ind i kroppen igen. Det er jo derfor, at da Johannes fortalte det her med, at sko og strømper er farlige, det han mente, det var, at de porer, de suger meget ind. Så hvis du går med sko og strømper hver dag, sveder meget om fødderne. Sveden er jo affaldsstoffer fra kroppen. Så når du går rundt i dine sko en hel dag, så suger du de affaldsstoffer med ind i kroppen igen. Og kroppen kan starte forfra. Det er derfor, det er vigtigt en gang imellem at gå på bare tæer, så man ligesom får den naturlige luft igennem kroppen. Vi kan også bruge løgene her til at afgifte vores krop. Der laver vi igen den her pude. Rasper løg i sådan en. Hælder det ud på sådan en klud og sætter vores fødder ned. Og det er et halvt løg. Altså vi halverer løget. Det er et halvt løg til hver fod. Er det børn, så er det en halv af en halv til hver fod. Det var det. Jeg tror, jeg fik det hele med der. Og ellers så vender jeg tilbage til det, når vi snakker om løg igen senere. Det kan altså også bruges til halsbetændelse. Det kan bruges til mod hoste. Men vi kan også bruge det til at lave en forkølelsessirup af. Altså en antiforkølelse. Og den virker mod influenza, forkølelse, covid, som vi jo lige har lært at kende. Den tager det hele. Og hvordan vi laver den, det viser jeg nu. Ja, så er de ankommet. Kobberguldbassen. Så man lige kan se den her, ikke? Det er jo en flot bil. Den skulle selvfølgelig ikke være herinde i væksthuset, så jeg skal lige have den ud. Men I kan se, ved at smide lidt birkebrænde, så kommer de, for de er her. Vi ser dem bare ikke. Nu hjælper jeg lige den der ud, så kan vi snakke om de andre planter herinde. Her kan vi jo så se de her 3 avocado. Vi kan se den første her, der går det jo altså ikke særlig godt. Der står kobbertråden langt fra planten. Her der står kobbertråden tæt på planten. Og herover der har jeg jo de her arme på og sølv. Og der går det jo meget, meget bedre. Så det viser, hvad betydning kobberet har for planterne. Det her. Vi kigger på planterne, og samtidig lige husker, hvordan de så ud, der sat dem ud. Ikke? Så hvis jeg tager det her kobber og flytter tættere på planten, så vil den begynde at danne nye skud, blade. Og når man sætter kobber ned, selvfølgelig lige passe på ikke at skade rødderne ned i jorden. Vi har altså ikke fået vand, så nu begynder jeg at vande dem. I kan se, hvor tørt det er her. Kun for at se effekten af kobberet. Nu begynder jeg at vande dem, så sker der også noget. De udvikler sig endnu mere.
Fordi nu vil den spænding, lave frekvens, den lave spænding, der er i kobberet her, brede sig i jorden. Og det vil give endnu mere vækst. Lad os hoppe videre til næste. Se, igen i år, der har rosen her jo bladlus. Ikke? Stort set ikke nogen tilbage. Fuglene kommer simpelthen og sætter sig her, og så spiser de bladlusene. Og de bruger dem jo selvfølgelig til foder til deres unger, og spiser nogle af dem selv. Jeg ved ikke, om der er flere roser her med bladlus. Der sidder lidt her. Det kan I ikke se. Jeg prøver lige at se, om vi kan gøre det på den anden led. Men det er jo derfor, bladlusene er vigtige også. Ikke? De hjælper planten med at tage de kvælstoffer. Planten inviterer jo selv bladlusene til. Og ved at have mange fugle i haven, mejser, guldspurv og sådan nogle fugle som dem, så sørger de for, at bestanden af dem bliver taget til foder til ungerne. I kan se, der sidder lidt bladlus på den der. Ikke? Det er ikke mange, der er tilbage, fordi at fuglene simpelthen tager dem. De flyver herover og sidder og hakker i dem. Og det er jo derfor, det er vigtigt at få fuglene ind i haven. De skal nok tage sig af de der små grønne nogle der. Ude i, her der sidder mange her på den her. Ude i græsmarken, der har jeg jo også bladlus. Lad os gå ud og kigge lidt på dem. Og så er vi så på vej ud nu, og som I kan se, så er det jo slet ikke så højt, som det plejer at være. Sørgelig syn egentlig. Jeg kan godt blive ked af det, når jeg går herud, fordi sådan her skal det ikke se ud. Allerede nu, der skulle det være højere end mig. Men sådan bliver det ikke i år. Her har vi bladlus. Skal jeg se, om jeg kan styre knapperne her. Om vi kan få den til at fokusere. Se engang. Der. Kan vi få den til at sætte fokus ikke rigtigt. Køre lidt længere tilbage så. Jeg tror godt I kan se, men så laver jeg lige lidt efterzoom inde på, når jeg redigerer filmen her. Og der sidder også bladlus, og det er jo planten selv, der simpelthen har taget kvælstof og så videre op, ikke? Og nu sidder den og råber og skriger på hjælp, og så kommer bladlusene og suger det ud, og omdanner det til sukker, også kaldet honningdug, som myrerne jo altså så har glæde af. Men fuglene har også, og de tager mange af de her bladlus til deres unger, som jo nu ligger i rederne rundt omkring her i haven, ikke? Så det er jo det, der er fordelen ved at få bladlus i haven, ikke? De er vigtige. For det er mad. Hvad var det, jeg ville her? Jo, som I kan se her, det er jo stort set kun tisler, jeg har. Tisel er jo ikke særlig krævende plante. Der er lidt brandnælder, men det er ikke mange. Og der er ikke nogen sommerfuglelaver i nogen af dem. Og det er jo også sørgeligt. Det vi ser af sommerfugle herude, det var dem, der klikkede herude sidste år. Hvor jeg jo havde fremavlet rigtig mange sommerfugle, ikke? Dem, der så overvintrede, det er dem, der flyver rundt her nu. Der er en lille en dernede. Nældetakke er her også. Nu er de nok ikke herovre lige nu, før solen den begynder at varme herovre på den side. Og derfor kan vi jo godt gå og kigge. De holder nemlig til herovre ved purløgene. Nej, der er ikke nogen lige nu. Men senere i dag, der vil de sidde herovre på purløgene.
Ja, alligevel. Herover der har spætten valgt at ligge sine unger i år. Over i det gamle birketræ. Der bor spætten. Og dens unge, nu kan jeg høre den pipper. Den kan mærke, at jeg er her. Den sidder over i... Se om jeg kan... Der er hullet. Sådan. Det er derinde spætten bor. Og ungen ligger derinde. Jeg ved, solsorten har også unger herude, eller har unger herude. Også. Det kan vi høre om aftenen, når hankatten kommer, og han kan godt lide at ligge over i det græs, der er derovre, det tørre græs. Og så skraber solsorten op, ikke, fordi den bliver forstyrret. Ja, men det er jo fantastisk med alt det liv omkring sig. Herinde, der har Hanne jo så lige gået amok med trimmeren. For hun synes godt, vi kunne se, at hønsene var herinde. Så hun har valgt simpelthen lige at gå amok med den der trimmer. Og det er så også fint nok. På lørdag bliver de lukket ud. Og vi har jo så sikret det så meget, vi overhovedet kan. Du vil aldrig nogensinde kunne sikre din hønsegård 100%. Det kan ikke lade sig gøre. Men du kan sikre den så meget, du overhovedet kan. Da vi satte den hønsegård op her, der har vi jo lavet den med en nødudgang til hønsene. Det er sådan, hvad fugle kan se og lande på, det flyver de efter. Så det her, det er nødudgangen. Det er det grønne nødudgangsskilt, der er her, ikke? Så hvis ræven skulle komme ind, så ved de i hvert fald, at de kan flyve op her. Og så op på taget. Her kan de ikke se. Så de kan ikke se, hvor højt de skal flyve her. Og problemet er jo, at vi har hønsene inde i en gård. De er spærret inde. De kan ikke rigtig komme væk. Så det der med lige at lave en nødudgang. I kan se, her der kunne vi jo egentlig bare have ladet være med at have en bjælke på, bare en klods, så den havde passet her. Men vi valgte altså at lægge sådan en stolpe der, fordi den kan de se. Og den vil de flyve efter, hvis ræven skulle komme ind. Udover det, så har vi lagt sådan nogle her. De ligger så nede i jorden her hele vejen rundt. Sådan der. Det betyder, at når ræven så kommer, og han vil grave sig ind, så kan han ikke komme ind her. Jeg mener faktisk, der ligger 2 fag hernede, tror jeg, så vidt jeg husker. Så han skal helt herud for at grave sig ind, og det gider han ikke. Udover det, så har vi inde ved selve hegnkanten her. For det første, så går den sådan rimelig langt ned i jorden, det jern her, eller det her hegn her. Men der ligger også store sten. Der ligger en mur af store sten hele vejen. Så det vil sige, at skulle han finde på at grave herudefra og ind, så vil han møde en mur af sten derinde. Så spildt arbejde. Men derfor kan han jo altså stadigvæk finde på at komme ind. De vil prøve alt, hvad de overhovedet kan. Så prøver de at hoppe over, så finder de nogle grene, de kan kravle op på, og så springe ind. De skal nok finde en løsning. Men altså, sådan en tegn der ligger hele vejen her. Rundt her. Så det betyder jo altså, at han skal virkelig knokle for at komme derind. Men vil han ind, så kommer han ind. Og det gælder også morgen og alle de andre labander, ikke? En ting jeg dog skal, det er den der. Den er lidt for høj. Og nu her, hvor hønsene er så små. Godt nok kan de ikke se, hvad de skal flyve efter her, men de kan flyve, som de er nu her. Australops er jo en fantastisk høne at have. Det er en god begynderhøne også, til dem, der vil starte med høns.
Den er meget nem at have med at gøre. Og alle kan passe Australops. Det er en stor høne. Når den er fuldvoksen der, så flyver den ikke særlig meget. Så vil den helst blive derinde. Det er altså kun lige så længe de er små. Og så længe at de ikke bliver forstyrret og kan få lov til at gå rundt her og grave og gøre ved, jamen så har de det helt fint. Så behøver de ikke mere. Og så skal de nok blive derinde. Men mindre selvfølgelig ræven kommer forbi, så går der lidt panik i den. Noget andet er, at jeg jo altså har lavet en masse aktiviteter til min høns derinde, som I får lov at se nu her, når jeg lukker dem ud, så det vil sige næste gang. For det er sådan med høns, de har det med lige pludselig at begynde at kede sig. Og en høn, der keder sig, høns, der keder sig, de begynder at plukke sig selv og hinanden for fjer, og kommer til at se farlige ud, ikke? Men ved at lave nogle aktiviteter til dem, hvor de får lov at bruge deres instinkter, så piller de ikke nogen fjer af, fordi det er ikke nødvendigt. Men det vender vi lige tilbage til her næste gang, hvor vi kigger på nogle af de tiltag, jeg har lavet derinde i hønsegården. Lad os hoppe videre til næste. Alt hvad du skal bruge til sådan en antiforkølelsessirup, det er et løg og honning. Ikke andet. Og det er faktisk ganske simpelt. Nu honningen, det skal ikke være honning med kunstige sødstoffer. Og det vil du kunne se på farven af honningen. Honning skal være næsten hvidt. Det skal være hårdt, meget hårdt. Hvis det er gulligt i farven, så er der brugt kunstige sødstoffer. Eller sukker. Så hvidt som muligt. Så der er det et spørgsmål om at køre rundt i det danske land. Køre ind i de her små gårdbutikker og se, om der er nogen, der sælger honning. Og helst honning uden tilsætningsstoffer. Det har jeg så været heldig at få mine pølser ned i. Og vi er meget glade for det honning her. Det er ekstremt godt. Og har en rigtig god smag. Og det giver ikke den her brændende fornemmelse i maven. Ved det er 100% naturligt det her. Det er ren honning. Det er det vi skal bruge til vores løg. Nu laver jeg så en lille portion her, fordi jeg har allerede lavet rigtig meget af det. Jeg har prøvet at lave den her optagelse nogle gange. Og sidste gang fik jeg lavet en fejl, fordi der havde jeg taget det løg, jeg havde skåret. Jeg havde vist, hvordan vi kunne lægge løget ned i en sko, og uden at tænke over det, så gik jeg i gang med at skære løget og lave den her forkølelsesjuice. Den går jo altså ikke, fordi så er der fodsved med også. Ikke? Så det går ikke. Så jeg laver den optagelse om, og det gør jeg nu. Det første jeg gør, det er, at jeg lige tager og skærer det her løg. Når du laver den selv derhjemme, så lav bare skiver af løget og læg ned i et glas, hvor det passer. Jeg går i gang med lige at snitte det der, og jeg snitter det jo så ud i mindre stykker, for det kan være i glasset her. Så lad os gå i gang med det. Så har jeg skåret løget her noget hæftigt her, ikke? Og det kan du sagtens gøre, når du laver det her. Nu er jeg så nødt til lige, fordi det er et ret lille glas det der. Så jeg er nødt til lige at skære det lidt mere her, men det betyder altså ikke noget, for vi får samme effekt ud af det. Så tager vi vores glas. Og så tager jeg en ske. Og der skal jeg altså bruge en kniv også, fordi når vi har ren honning, så er det meget, meget tykt. Honning skal være tykt. Ren honning skal være tyk. Så vi tager lige og kører en ordentlig klat honning her. Og putter ned i glasset. I kan se, at det er noget hæftigt noget det her, ikke? Men det smager godt, det er møg. Jeg tager lige og putter noget honning ned i den her, så er jeg tilbage igen om et lille øjeblik. Så fik jeg varmt og meget besvær. Det er ret tykt, så et større glas er altid godt.
Når vi så har honningen i, så tager vi og lægger det første lag af løg ned i. Og nu er de her sikkert også for store til det glas her. Men lad os se om ikke det går. De skal så ned og ligge herned i bunden af glasset, ikke? Oven på honningen. Og så lægger vi et lag honning ovenpå igen. Og når det lag er på, så lægger vi honning ned igen. Og så et nyt lag løg ned. Og så honning til sidst. Det går jeg lige færdig, så viser jeg, hvad vi får ud af det. Sådan der, jeg fik ikke brugt alt det, men nu ligger det her i. Og det sætter vi i et mørkt skab. 24 timer. Og efter 24 timer, så ser det sådan her ud. Sådan en fin, tynd sirup. Og så tager vi en teske. Sådan der. 3 gange dagligt. Og så bliver vi ikke forkølet. Vi får ikke influenza, vi får ikke covid, vi får ikke noget som helst. Det her kan holde det fra døren. Var det i virkeligheden ikke det, Søren Bostrøm skulle have fortalt os, da han stod og prædikede ved stuealderet, at covid kunne klares med sådan en fætter? Det synes jeg, men det er jo et spørgsmål om, hvad man tænker. Nok om det. Men på den måde der kan vi forhindre forkølelsessygdomme og sådan noget, ved bare at tage sådan en lille teske af den der vidunderjuice 3 gange dagligt. Godt nok. Nu bliver den her sat op i mit skab. Står 24 timer sådan klar. Så hopper vi videre til det næste. Her kan vi se, at nældetakke er her, ikke? Men der er ikke så mange, som vi havde sidste år. Og det er jo altså grundet den her sommer, vi har her, ikke? Som jo et eller andet sted ligner 2017, 2018, ikke? Lidt ærgerligt. En ting jeg ikke fik med, fordi jeg har ligesom valgt at afslutte filmen her, det var, at vi jo rent faktisk også kan bruge løg mod ørepine. Der skal løget så dampes. Så det tager jeg og viser jer på et senere tidspunkt. Men vi kan dampe et løg, skære det halvt, og pakke det ind i et stykke stof og lægge det på øret. Så forsvinder ørepinen også. Det er så bare lige en mulighed. Men jeg tager det op igen senere, ikke? Kan I nu passe rigtig godt på jer selv og hinanden, så ses vi snart igen.